Hvad så, kyllinger? Nu er jeg hjem fra stranden. Altså, det var en meget lang dag i dag. Jeg så godt tidligere, at jeg viste jer, at vi spiste og sådan noget. Den var faktisk ikke god. Vi har aldrig prøvet den og sådan noget. Den var meget dårlig. Vi kunne bedre bare sådan spise hjemme. Altså, det ville være meget bedre. Lige nu er i min... Jeg tror nok, det er min mors værelse. Tror jeg nok. Ja. Fordi der er meget musik lige der. Ude, og sådan noget. Så nej. Jeg gad ikke at lave sådan lige slut vloggen der, men... Jeg vil gerne slutte den, kyllinger. Her. Og det... Håber, I har en god dag. Og ses, kyllinger.